Einer kann nur singen, so kein Abmord. Boah, wir sind gut. Lagenbruch. Aufpassen! Hallo? Danke, wir bieten Schnelligkeit. Gut, ich bin nicht mit Kraft, nicht alles mit Kraft. Boxen. Ist das nur ein Typ, die ist da vorne? Die Hunde aus Kopenhagen, die Linke. Nee. Patrick, konzentrierst du dich auf deine Arbeit? Ja. Rick! Wie heuer, komm. Hoppe brænde. Lige højre. Lige højre. Ikke sats hver gang. Hvis du satser, så slå den dybt, så rammer du. Kan du se det? Du kan også slå den lige. Du kan også slå den lige dernede. Ja. Højre, højre. Lige med højre, lige med højre, lige med højre, lige med højre. Lige højre.